Så har jeg tænkt mig at lave en lille video her fra det gamle Brøndby Vester. Mit navn er Bjarne Raffen, og jeg er født her i 1947. Det her anlæg, som vi holder i, der spiller jeg fodbold næsten hver dag. Der var der mål deroppe ved den gamle, jeg tror det er seminariebygning. Der er bodega nu, og det er der Brøndby-fans de holder til og hygger sig. Og inde i den kirke her, der er jeg jo døbt. Og her går der et lille stræde ned bag om byen. Og her var målet i den anden ende, og så var der selvfølgelig ikke asfalt, der var jo grus her. Og på den anden side, så ligger den gamle købmand. Der er pizzeria nu. Flot gammel købmandsgård. Men jeg vil prøve at gå en tur ned gennem bygaden, og så fortælle lidt om, hvad der sådan var i byen dengang. Jeg kan huske hernede bag ved den her bygning her, der var der jo en cykelsmed. Nu går jeg godt nok mod solen, men må ikke det går. Har vi en af gårdene, der ligger i byen. Ham, der havde den dengang, han hed Cornelius, kan jeg huske. Og her har jeg jo rendt og leget som knægt de første 10 år i mit liv. Om lidt kommer vi over til, hvor jeg har boet. Og min far havde slagterforretning. Karl Raffen hed han. Det er måske Danmarks første supermarked, der lå der, fordi i den ene ende var der slagter, og så var der bager, og så var der grønthandel. Grønthandel, det er den, vi er nærmest ved her nu, hvor man kan se indgangen til forretningen. Kommer vi over til Brøndby Vester Stræde, står der. Vi kaldte den bare Lille Stræde. Den går bag om byen her. Og deroppe ligger der også en gård. Han hed Iversen, kan jeg huske. Og hans datter blev gift med min fars bror. Tove hed hun. Og her har vi mit barndomshjem. Med slagterforretningen her, bagerforretningen her og grøntforretningen i den sidste ende. Hun hed fru Priskorn, hende der ejede ejendommen, og hun stod selv i bagerforretningen og betjente den. Vi boede på første sal, og hun boede nede under. Så sov vi helt op under taget deroppe. Der er faktisk en meget sjov historie her, fordi indgangen til forretningen er der jo stadigvæk. Jeg kan også se, at det er den samme sten, der ligger. Trappestenen er den samme. Der kom der hver morgen en neufundlænderhund, der hed Lene, og lagde sig her, når far skulle lukke op, fordi den vidste, den fik et kødben. Men om søndagen kom den ikke. Der vidste den godt, der var lukket. Herinde i gården, der sad skæslipper og hyggede sig om sommeren. Sad tit over på den der brønd. Og her havde vi jo indgangen til bagerforretningen. Så går vi ned af bygaden og over mod Rytterskolen, den store hvide bygning, der ligger her. Så må jeg gå på den anden side. Og overfor lå smedjen. Og den hvide bygning lige bag ved smedjen, der var Brugsen. Her over hvor bilerne holder, der gik åen,
Rosenåen, den rendte igen bag ved byen her, hele vejen. Den var åben dengang, men den er jo rørlagt nu. Det blev den i 50'erne. Brugsen, som sagt, hvor indgangen var her ved den første vindue. Og der boede, hvad var han hed? Han hed Victor, og konen hed Meta. Og de havde en datter, der hed Nina på min alder. Hende legede jeg mig rigtig meget med. Over på den anden side, der boede der 2 drenge, Svend og Werner, som jeg også legede meget med. Spillede meget fodbold. Men bolden måtte vi lige gemme og holde op, når faren kom hjem derfor. Han var Jehovas vidne og kunne ikke lide, at vi spillede fodbold. Der var indgangen her, hvor bænken er, ind til deres hus. Jeg kan huske en sommer, vi sad her. Der var en høj hæk og havde lavet sådan nogle gode sædepladser og sad og hyggede os og sang. Og så damen, en ældre dame, jeg kan ikke huske, hvad hun hed, boede lige overfor det her. Hun kom over med pandekager til os. Det var meget sødt. Den store gule gård, der ligger heroppe, den hedder Hermosergård. Der var der en kunstner, der hed Dannerfjord, der huserede lidt deroppe. Han lånte laden, og han var kunstmaler. Jeg kan huske, han lavede en stor elefant i papmaché. Så var vi ved at komme ud af byen, men hernede for enden, der ligger der en stor hvid villa. Og det var faktisk købmanden, da han gik af heroppe, der byggede den. Han hed Holger Nielsen. De havde en pige og 3 drenge. Pigen hed Ingrid. Drengen hed Hans Erik og Kai og Mogens. Mogens købte jeg min første fodboldstøvler af og gik ud til Brøndby Stadion og spillede lilleput der. De der støvler der, det var med læderpropper under. Så når jeg gik her på asfalten, så jeg gik derud til, der klappede de sådan, dun. For hver skridt jeg tog. Jeg synes, det var meget sejt. Her kommer vi op. Heroppe på enden, nu er et stort parcelhuskvarter, der lå der en stor gård, der hed Sandbjerggård. I kan se, stenen er her stadigvæk. Sandbjerggård. Stenen lå dengang noget højere op ved indgangen til gården. Den gård var ejet af Geo og Anna Jensen. De fik en søn, Ejner. Ja, de fik 3 piger og en dreng. Drengen, der hed Ejner, blev senere gift med min søster. De blev allerede kærester, da de var 13-14 år. Og han drev så, da faren døde med lidt tragisk vis, han blev kørt ihjel ude på Roskildevej, lige over for Roskildekronen. Ejner drev så gården videre sammen med sin mor. Ham kom jeg forresten til at spille fodbold. Jeg spillede jo fodbold herude i Brøndby. Han spillede på første hold, da han 10 år ældre end mig. Ham kom jeg senere til at spille sammen med nede i Sydsjælland med noget, der hedder Overvindinge. Han købte en gård dernede. Der hed, nu kan jeg ikke engang huske, hvad den hed mere. Men det er der, hvor der i Monstrup, hvor der er lavet golfbanen nu. Ja, jeg kunne selvfølgelig også gå gennem stræden. Nej, jeg tror, jeg går tilbage igen. Så er vi tilbage ved Brugsen og Rytterskolen. Og det der kirken ned ad bygaden der, det er jo så meget bekendt for mig, hvor jeg har rendt rundt der de første 10 år i mit liv.
kan jeg prøve at gå ned her bag om byen, hvor åen den gik i gamle dage. Går vi ned ad den sti, hvor jeg har rendt tusindvis af gange og leget. Der ligger, ved jeg, en gammel bunker hernede. Jeg var vist en meget ureagerlig knægt. Jeg fik på et tidspunkt nogle bukser af min far, fordi jeg sled dem jo hurtigt op. Det var sådan nogle læderbukser. Læderhosen, som han sagde, dem her kan du ikke slide op, knægt. Det var jo dejligt at vide, fordi så kunne jeg kure på kanten af ned her ved bunkersen. Og så gik de selvfølgelig alligevel i stykker. Nu kommer vi over til, her var der en lille skov. Vi klatrede rundt i træerne, og så kan vi se bagsiden af forretningen, eller huset, som fabriksgården ejede. Her har vi bagsiden. Ja, vi boede der, som sagt, på første sal. Og den der altan var der jo også dengang. Og så har vi baggården og forretningen der til højre. Og så var præstegården jo hernede. Her og indkørslen til præstegården. Og præstegården ligger jo selvfølgelig deroppe endnu. Og lige her på hjørnet stod det der krucifiks, trækors med Jesus udskåret af egetræ. Det har jeg fået at vide, det er flyttet op til kirken, hvor det skulle stå op nu. Den der hund, der kom over til far hver morgen, som hed Lene, den boede inde i det hvide hus der. De flyttede til noget, der hed Gævninge, og fik en kennel deroppe med Newfoundlander hund. Min far købte senere forretning i Svogerslev og kom til at komme ud til dem på sin landtur. Det var meget hyggeligt. Den kirke deroppe er jeg jo døbt. Og nu kommer vi så stille og roligt hen mod anlægget igen. Og bodegaen. Bagsiden af bodegaen. Den vej, der går her, kan man dengang komme ud til vejen, der kører til Glostrup. Men den er vist lukket nu, så den kan man ikke køre med mere. Den bænk der var der også, da jeg var dreng. Ikke den samme bænk, men den stod nøjagtigt samme sted. Jeg kan huske en gang, der sad nogle geslipper på den, og der stod den ene spejl stod dernede ved siden af bænken, og jeg skulle ud og hente fodbolden. Og så skulle jeg sparke den ind herudefra, og så røg den herhen og vælte flasken. Og han blev jo selvfølgelig sur, og så sagde jeg til ham, at jeg ville gå hjem og hente en ny øl til ham. Men da jeg kom hjem, så tog jeg ikke tage øllen, så jeg blev hjemme næsten i 2 dage, fordi jeg tog ikke gå ud igen. Jeg vidste ikke, om ham der han stadigvæk var i byen. Nå, det var sådan en lille tur igennem Brøndby Vester. Meget hyggeligt. Slutter af med at kigge over på bodegaen.